Hej og velkommen til endnu en video. Ja, at det er sket det alligevel, at nu her lige før, sådan lige omkring cirka 5 minutter før jeg tændte den her video, der kom posten lige ring på der. Så det her, det er den snowball, der var i den første sending. Og jeg har også fundet ved, at den anden snowball, som er undervejs, den er sendt fra fra Bruxelles nu er, så den skal altså bare lige have sendt tilbage, når den kommer nu her på mandag. Men vi skal lige have pakket den lille bedbord her op, og det er den helt rigtige til med de der tre bagpå, hvor jeg faktisk kunne bruge den der cardio-halløjen. Og den koster kun lige omkring lige knap 580 kroner i alt med forsendelse inden fra Apple Store'en af. Men og jeg har også set flest af også, at den er begyndt at blive nu billigere. Ellers så har den jo før, han kostede de der omkring 800 kroner. Men hvis vi lige har... Der er sådan en lille bog med, hvor det sikkert nok står en masse forskellige sjove ting i. Men i og med at mikrofonen, det er jo bare en sådan... en ganske almindelig plug-and-play mikrofon. Så skal vi se, der er tom der. Jeg skal lige sørge for, at jeg ikke kommer til at smadre det hele. Men der har vi jo så USB-gemsen. Sådan der. Og det ser jo til at være en fin, god, lang ledning til. Den går i hvert fald fra den ene ind til den anden. Eller fra midten ud. Gang 2. Så har vi standeren. Den virker til, den er i metal. Og selve grunden til, at jeg valgte af snowballen den her gang, fordi at når jeg ligger på gulvet, så rager den her ikke så højt op, som for eksempel Yeti'en gjorde. Så at derfor så passer den her meget bedre til mig, når jeg alligevel ligger på gulvet, eller når jeg sidder op på computerbordet, så har jeg med min stol og bord, så passer højden ikke helt så godt. Og jeg valgte den i sort den her gang, for jeg synes, det er rigtig hvid. Den bliver sådan ret hurtigt nusset og det. Så den skal vi lige have skruet på. Det er sådan en halvvejs fingevind. Sådan der. Okay. Yes. Ja. Nå, den kan også justeres i højden der også. Okay, den har også nogle forskellige sjove features. Jo, ja, så kan den også indstilles i højden også, som det kan se ud til her. Og den kan selvfølgelig ikke... Jo, den kan så også skubbes tilbage i lige så mange grader, man nogle gange vil. Så at den kommer der lige et lille lydprøve på, når jeg sidder og laver gameplay. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og så undskyld jeg, hvis det lige er en del resonance, fordi som du kan se her, så har jeg kun parketgulv. Men der har jeg planer om, at jeg skal have gjort det. Jeg skal have lagt nogle dyner og sådan, så det kan tage noget af selve resonancen, når jeg laver videoer. Men i hvert fald tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej. Ja, det her, det er så en lydprøve på Blue Snowballen. Fuglene piper lidt i baggrunden, og jeg har mikrofonen sådan cirka en håndsbredde fra munden af med et popfilter på. Og hvis du vil høre forskellen på et popfilter og et ikke-popfilter, så prøver jeg at puste i mikrofonen nu med popfilter. Og nu ved at prøve at puste uden popfilter. Du skulle gerne kunne høre en forskel, og det er det eneste, man bruger, det der, som de kalder popfilter, fordi de der S og T-lyde, og nu taler jeg med faktisk med popfilteret, det er noget, mikrofonen klarer via filtre og membraner. Det kan et stykke, ja, hvad kan man sige, et stykke strømpuks ikke klare. Men skulle du ikke have råd til et popfilter, kan du altid tage en sok over din mikrofon. Det hjælper lige så godt. Men jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at
Kig med den her video, og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej.